Jamen så spiller vi spiller en af mine sange her lige til sidst. Det er jo faktisk også meget passende, en lille godnatsang. Og det er bare en side, så. Nej. Ring for dom. Jamen det er også den, vi vil spille, men der er der to sider, er der ikke, Lars? Vi vil have den lange. Vi skal jo op til arbejde i morgen. Waiting for Dawn, det er en sang, som jeg til min mands store fortrydelse har skrevet til en ekskæreste. Det må også være irriterende at skulle høre på den sang, I gør altid. Det er jeg ked af, skat. Men der er bare et eller andet fedt ved komplicerede forhold. Altså, når man er en sangskriver. Og det her, det var eddermemme kompliceret. Det var, altså selv forestil jer, ung, naiv, kommunefarvet pige fra Lemvig, møder utrolig lækker Josh Clooney-lignende forretningsmand fra Frankrig i Shanghai. Og hvordan det så lige skal gå i forhold til at flyve frem og tilbage og alt muligt, og at tænde os gnislen. Altså, så den her sang, den er kommet til verden. Sådan en af de der utrolig mange aftener, hvor jeg sad og var ynkelig i mit lille kammer i Kongens Lyngby på det tidspunkt, hvor jeg boede, og drak mine tænder blå af rødvin, eller hvad man nu kaldte det, og ventede på, at klokken blev omkring midnat, så det ikke var for pinligt at ringe og vække manden. Så derfor hedder den Waiting for Dawn. Both yours and mine.
There should be a moon by now. It should have lit up the sky by now. I wonder if you will think of me too. When the night returns, will you cry? Again.